Har du et gæt på, hvor mange penge, der er blevet brugt på letbanen? Altså mit gæt er med det, jeg har hørt i medierne, det er, der er blevet brugt for mange. Men jeg ved ikke præcis, hvor mange. Jeg vil sige, alle de penge, der er blevet brugt på at give direktøren en aftrædelsesordning, det er i hvert fald penge, der er blevet brugt for mange. Millioner. Jeg har ingen idé. Ingen idé. For at være ærlig. Altså. Jamen jeg tror, der er blevet brugt mange penge på den. Jeg vil forestille mig, lad os sige 10 millioner. Det vil være mit gæt. For mange, tænker jeg. Det er, at i forhold til den effekt, det har haft nu, når den er kommet i gang, så tænker jeg ikke, at det er helt tilsvarende det. Hvis jeg fortæller, at der blev brugt 3,5 milliarder på at lave letbanen, hvad tænker du så? Så tænker jeg, at man kan køre rigtig meget i gratis bus og taxa for de penge. Jeg ved ikke, om de bliver tjent ind for Aarhus som et varetegn senere hen, men det virker som et helt hovedløst beløb. Og jeg synes også i lyset af, at det skulle have været brugt i det år, hvor Aarhus var kulturby i Europa, at så undrer det mig, at pengene er blevet brugt på den måde. Shit, okay. Det tror jeg næsten ikke på, men det er muligt. Altså, det ved jeg ikke. Er det 3,5 milliarder? Hold nu kæft. Okay. Ja. Så er det mange penge. Så skal det også være godt, tænker jeg. Det er mange penge, ja. Så håber jeg virkelig ikke, at den er helt færdig endnu. Fordi den har ikke helt levet op til så mange penge, synes jeg ikke. Tror du, at ventetiden værd for at få letbanen i gang? Jamen, hvis det havde været sikkerhedsmæssigt uforsvarligt at køre med den, så må man jo sige ja. Fordi at, det nytter ikke noget, at folk kommer til skade ved at køre med noget, fordi det ikke er ordentligt eller ikke er klar. Så vi er nok nødt til at acceptere, at det skulle ventes, indtil det rent faktisk var klar. Men jeg synes ikke, at det, jeg synes ikke, det står mål med, at man ikke kan køre sådan et projekt i mål på normeret tid, når man bruger så mange penge på det. Ventetiden på... ventetiden på, at den begyndte, eller... jeg brugte bussen, så det var lige meget for mig, men... Altså, jeg har jo kun kørt på den én gang, og det var ren fornøjelse. Jeg synes, det er ventetiden værd, hvis det giver en bedre infrastruktur. Og mindre trafik, og folk kan stille bilerne udenfor. Det er jo det, der er meningen med det også. Så synes jeg, det er ventetiden værd. Jeg tænker, for nogen, der er det ventetiden værd. Dem, der bruger lige præcis det stykke, som er blevet færdigt, men der er jo meget mere, der mangler endnu af letbanen i forhold til, hvad projektet startede med at være, hvor den skulle gå fra til. Er du tilfreds med letbanen? Jeg har ikke selv været i den, men jeg har kun set det gennem medierne. Jeg synes, det har været et eksempel på utrolig dårlig ledelse. Og jeg synes, det er nærmest til grin for borgernes penge, det som man har kunne se i medierne. Altså, jeg har ikke ens brugt den endnu, så jeg ved ikke, om jeg er tilfreds til den med den, men den ser godt ud. Jeg synes, den er flot. Den skal længere ud, synes jeg også. Og flere spor. Ja, altså nu har jeg brugt den en enkelt gang, men jeg synes måske, at der er nogle steder, hvor at den skal jo stadigvæk holde for lyskrydsene, ligesom busser og så videre skal, så jeg tænker måske ikke, at det var så nødvendigt.